Hej og velkommen til Dansk Udtale. Mit navn det er Allan, og i denne her video skal det handle om E. Lyden E. Lyden E er en del af fortungevokalerne. Fortungevokalerne, det er de vokaler, vi har på dansk, som udtales længst frem i munden. Vi har I, E, Æ, A, A. Når man udtaler et E, så har man munden relativt lukket, altså munden åbnes kun lidt, og læberne er relativt afslappede. E, E. Godt. Der er 3 kvaliteter af et E på dansk. Vi har det korte E, som i lidt, sikker, ned. Vi har det lange E, som i alene, kedelig. Og endelig har vi E med stød, som i en, ben. Når man udtaler et E, så skal man være opmærksom på, at man ikke kommer til at lukke munden for meget, fordi så kommer man til at sige et I stedet for. I, E, I, E, I, E. Jeg har skrevet nogle eksempler på tavlen. Line, Lene, Sine, Sene, Live, Leve, Ski, Ske. På den anden side må man heller ikke åbne munden for meget, fordi så kommer man til at sige et Æ i stedet for. Jeg har skrevet på tavlen Æ, E, Æ, E, Æ, E, som i til, med, let, lidt. En sidste ting, man skal være lidt opmærksom på med lyden E, er, at den godt kan skrives som et I. Vi har eksemplerne vinter, ligger, ikke, billede, fisk, finde, mink. Man udtaler ofte et I som E, når der er 2 konsonanter efter I'et. Men ikke altid. Vi har 2 eksempler, til og vil, hvor der kun er 1 konsonant, og hvor I'et alligevel, det skrevne I, alligevel skal udtales som et E. Det var alt, hvad jeg havde at fortælle om E. Der ligger flere videoer på YouTube om dansk udtale. Jeg håber, du vil dele dem og like dem og bruge dem. Tak for nu.